Det er jo på landsplan, er det blevet til 53 millioner kroner. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Snart er det igen tid til Lyserød Lørdag, eventen, hvor det ikke er nogen skam at sige, at vi støtter brysterne. Og til at fortælle meget mere om det, har jeg besøg her i studiet en af de frivillige fra Lyserød Lørdag. Det er Sabine Eilersen. Velkommen til. Tak skal du have. Lyserød Lørdag, de fleste kender jo efterhånden til det. Det er i mange år, det har eksisteret. I har samlet rigtig, rigtig, rigtig mange penge ind. Hvor meget er det blevet til gennem årene? Jamen, det er jo på landsplan, er det blevet til 53 millioner kroner. Så der kan man sige, Svendborg jo så byder med en del af det. Men 53 millioner på landsplan, det er immer væk en del. Lyserød Lørdag er en del af Støt Brysterne-kampagnen. Det handler jo om kræftens bekæmpelse, der samler penge ind. Både til forskning, men jo også rigtig meget til støtte af dem, der har fået kræft. Og ikke mindst de pårørende, fordi der er ikke en, der bliver ramt af kræft. Det er jo altid en hel familie. Lige præcis. Lige præcis. Så det er jo utrolig vigtigt, det her signal og de her penge. At både patienter og pårørende kan blive støttet. Men selvom det er en alvorlig sag, så er der en tradition for, at Lyserød Lørdag har et ret festligt tilsnit, og det skal det handle om her til morgen. Grunden til, at vi er dig i studiet, Sabine, det er fordi, at som mange andre steder, så mangler I også hænder, nogen, der kan få alle de gode idéer frem, og også være med til at udføre dem i praksis. Ja, vi er jo to nu, der driver det her, i hvert fald for Svendborg i år i 2024, og vi vil bare gerne have rigtig mange flere med, så vi netop kan få den her festdag, som nogen måske husker, på Gerts Plads med alt muligt forskelligt for både børn og voksne. Men så vi kan få samlet de her penge ind og nå i mål med det. Og trofaste Diablo-lyttere husker måske de år, hvor vi samlede BH'er ind sammen med Fynske Bank, og man så fik penge per BH. Og vi endte med at have, jeg tror, hele Hotel Svendborg indhyllet to år i BH'er. Og det er jo bare et bevis på, at alle har mulighed for at være med. Lige om lidt skal det handle om, hvordan man som erhvervsdrivende i det sydfynske også kan blive en del af Lyserød Lørdag. Det her er Diablo, hele Sydfyns Radio. En sag, der rammer de fleste familier på et eller andet tidspunkt, er jo kræft. Her til morgen handler det om brystkræft. Det er nemlig Lyserød Lørdag, en del af Støt Brysterne under kræftens bekæmpelse. Jeg er besøg i studiet af Sabine Eilertsen, der er en af de nye, der er klar til at tage fat på Lyserød Lørdag i det sydfynske. Der har jo tidligere været godt gang i sejlene, der er blevet samlet masser af penge ind. Så har der været nogle år, hvor der er sket knap så meget, og i år der er I klar til at gå til den igen. Vi er simpelthen klar igen. Det er den 5. oktober, at alt kommer til at være i lyserødt. Nu skal vi tale om de erhvervsdrivende, for der også tradition for, at mange handlende på Sydfyn bakker op om det her med lyserøde kager hos bageren, eller særligt lyserøde tilbud på tøj og så videre. Ikke? Nemlig, ja. Men der er jo frit slag i boldejen, så at sige, til hvordan man egentlig kan samle penge ind. Så når man kan sige, det er det målet, at samle penge ind til brystkræftsagen, jamen så er der frit slag for alle, der har en eller anden idé til en eller anden aktivitet. Om det er et motionsløb i en forening, om det er kager nede hos bageren, hvor der er lavet som bryster, hvad ved jeg, et eller andet lir, ikke? Der gør, at der er nogen, der kommer og køber det, og der bliver lavet noget lyserød larm omkring det. Og det er jo hele ugen op til, der især sker en masse, altså uge 40, hvor det hele kulminerer lørdagen den 5. oktober, hvor vi så også som forening jo står på Gerts Plads igen og laver alt muligt forskelligt. Der er nok en handlende og to, der lytter med her og tænker, det lyder drønt godt, det vil jeg rigtig gerne. Jeg har bare ikke tiden til det. Hey, den gode nyhed er, man kan faktisk også godt være med, uden at skulle bruge en masse tid selv. Man kan købe sådan nogle udstillingspakker. Man kan simpelthen købe nogle oppyntningspakker på Kræftens Bekæmpelses hjemmeside, cancer.dk, i webshoppen. Og så kan man bare give den gas med balloner og flag og banner og plakater og lave noget lyserød larm omkring sin butik. Og så for at få nogle kunder ind, selvfølgelig. Og så tænker jeg også, at vi kommer ud som frivillige. Det er jo derfor, vi blandt andet gerne vil have nogle flere frivillige. Det er så, vi kan komme ud på gaden og møde jer butikker og rundt i Svendborg by. Og vi kan sælge nogle af de her oppyntningspakker til jer, for at gøre det nemt. Så det handler altså først og fremmest om at få samlet penge ind, men det handler også om at have fokus på brystkræft. Og der er jo også, fortalt om inden vi gik i studiet, det vidste faktisk, at der er også mænd, der får brystkræft. Tit er det forårsaget blandt andet overforbrug af alkohol og lignende, men der er altså også nogle mænd, der kan få brystkræft. Der er også mænd, der bør tjekke deres bryster en gang imellem, ligesom kvinder gør. Ja, for mænd har også bryster. Og noget, vi alle sammen har, det er muligheden for at bakke op om det gode projekt, blandt andet som frivillige. Og det er den 5. oktober, der er Lyserød Lørdag, men allerede inden, der er der altså brug for gode hænder. Det skal det handle om lige om et øjeblik. Det her er Diablo, hele Sydfyns Radio.
Hvis du gerne vil gøre en forskel, så er det altså nu, du skal lytte med. Der er nemlig chancen for at blive frivillig for Lyserød Lørdag, en del af Støt Brysterne under Kræftens Bekæmpelse. Her til morgen har jeg besøg i studiet af Sabine Eilertsen, en af dem, der gør en stor indsats for at sørge for, at Lyserød Lørdag også bliver festlig her på Sydfyn. I har et møde her på tirsdag i næste uge nede i Frivillighedshuset på Frederiksgade, hvor der er mulighed for at komme og melde sig under fanen. Og jeg spurgte dig, hvilke opgaver der så er, du siger, det bestemmer man jo selv. Ja, men det er jo det, når man er frivillig. Det er ikke sådan, at vi har en helt fast pakke klar. Vi har nogle idéer, og vi har selvfølgelig nogle ambitioner, fordi vi jo gerne vil stå på Gates Plads den 5. oktober og holde en fest. Jamen, så har vi ligesom nogle rammer for det, og der er nogle opgaver i forbindelse med det. Men ellers så er den store chance er jo at komme ud i byen og forsøge at hjælpe med at få den malet lyserød i ugerne op til den 5. oktober ved at sælge oppyntningspakker.